Velkommen til. Vi skal lave en biotopundersøgelse i Roskilde Fjord i dag ved Frederikssund. Når man skal lave en biotopundersøgelse, så skal man have nogle værktøjer med sig. Her har vi taget et par vaders med, så vi kan komme ud i vandet. Så har vi nogle forskellige net, så vi kan samle nogle små dyr op. Og så kan vi også grave efter nogle dyr nede i bunden. Og vi kan også gå på jagt efter nogle planter. Når vi så har fundet nogle forskellige ting, kan vi tage dem med hjem i en spand, samt vi tager en vandprøve og tager med hjem, som vi kan undersøge i laboratoriet. Når vi skal ud og arbejde herude på vandet, skal vi lige huske at tænke på sikkerhed. En god idé kan derfor være at arbejde i makkerpar, så man hele tiden har en i nærheden af sig. Og husk, ikke gå for langt ud, så man ikke kan bunde. En af de første tests, man kan lave for at undersøge biotopens tilstand, det er, at man generelt bare kigger, ser hvordan der ser ud, og så prøver man at lugte. Lugter der grimt? Lugter der friskt? Hvordan lugter her? Vi laver lige en lugtetest. Vi skal have lavet en vandprøve, og det gør vi meget simpelt ved at samle vand i en spand, som vi undersøger nærmere, når vi kommer hjem på laboratoriet. Vi skal undersøge lidt, hvordan tilstanden er jo, så vi fanger lidt forskellige planter for at se, hvad der har vokser her. Det gør man så ved, at man leder lidt, og indtil man finder nogle planter, så samler man alle de forskellige, man kan komme i nærheden af. Vi skal også have samlet nogle dyr. Det kan for eksempel være nogle muslinger eller lignende. Det kan man gøre sådan her. Så kan vi se, hvad vi har fanget. Som I kan se, så bor der også mennesker i nærheden af vores biotop. Og mennesker, de laver lort. Og hvis lorten den kommer ud i biotopen, så kan det påvirke den både negativt og måske positivt, hvis man er heldig. Andre abiotiske faktorer, som man måske skal lægge mærke til, kan være menneskeskabte ting som forureningskilder, som i baggrunden her, som kan tænkes at udlede kemikalier eller andre ting, som kan forstyrre biotopen. Action. Så I kan se her, så er der en fuglefjer, hvilket også betyder, at der er masser af fugle i området. Det er svært at se på kameraet, men de svømmer rundt over det hele og flyver rundt, og det kan være en god indikation på, at det er en sund biotop. Det vi kan se her, det er lorten fra Norden. Hvis man graver her, så kan man være heldig at grave den op. Det kan dog være nemmere, når vandet har trukket sig tilbage. Nu er vi så kommet i laboratoriet. Her kan vi så teste på vores indsamlede materiale. Det kan vi gøre blandt andet ved at kigge i nogle lysmikroskoper. Vi kan lave nogle iltprøver, nogle næringsstofferprøver. Og så kan vi bruge nogle forskellige bøger til at identificere, hvilke planter og hvilke dyr vi har fundet. Yes. Det første forsøg, vi vil lave med vores vand fra vores biotop ude i Roskilde Fjord, det er et forsøg om opslimmede stoffer, som kan give os en indikation for, hvorvidt man må udlede spildevand til vores biotop. Det første, vi skal gøre, er at hælde en liter vand op i sådan et grønt glas. Og det gør jeg lige hurtigt. Og så skal det stå i næsten 2 timer, hvorefter vi får vores indikation. Og vi vil udenbart skyde på, at vores biotop her på Roskilde Fjord har mindre opslimmede stoffer end anden biotop. Og hvordan kan det være? De næste 2 forsøg, vi vil lave, det er at bestemme nogle næringsstoffer, hvor meget der er i vores vand. Vi vil prøve at kigge på, hvor meget fosfat og nitrat der er i vandet. Til det så kan man købe sådan nogle undersøgelseskit, hvor i der medfølger vejledninger, hvor man kan se, hvad man skal gøre. Jeres opgave bliver så, foruden at lave det på jeres egen biotop, er så at undersøge, hvad kan man bruge de her bestemmelser
af næringsstofferne til. Yes. Nu vil vi bestemme vores pH-værdi i vores biotop, og som vi tidligere ved, så har vi arbejdet med pH, og den har meget at sige i forhold til, hvilke dyr vi finder. For eksempel så kan snegle, fisk og dafnier ikke leve ved en pH-værdi under 5,5. Så hvad tror I pH-værdien er? Nu har I gættet på pH-værdien i biotopen, og nu tager vi så en indikatorstrimmen her og gætter, eller finder vores pH-værdi i vores biotop. Vi døber den ned i vores vandprøve, og så aflæser vi så på strimlen, hvilken pH-værdi vi har. I skal så også tjekke pH-værdien i jeres biotop, og hvad kan det sige for dyrelivet i jeres biotop? Indtil videre har vi arbejdet med at bestemme pH, næringsstoffer og temperatur. Nu skal I gøre det, at I sætter jer sammen, parvis, og prøver at snakke om, hvad kunne det mere være af faktorer, der har indflydelse på, hvilke planter og dyr man kan finde. Som I måske ikke kom frem til, så det næste vi skal bestemme, det er iltindholdet i den biotop, vi kigger på. Nu har vi i vores laboratorium gennemgået en række forsøg, som er gode og relevante i forhold til undersøgelser af søer, moser og åer, og i vores tilfælde en fjord. Vi har blandt andet testet de opslemmede stoffer, temperaturen, pH-værdi, nitrat- og fosfatindhold samt iltindhold. Nu er jeres opgave at sætte jer sammen i grupper og snakke om, hvad der er interessant at undersøge i forhold til jeres biotop, og diskutere, hvilke forsøg I har tænkt jer at udvælge og lave. Der er meget til fat i. I kan vælge vores, som vi har gennemgået her, eller I kan finde på nogle andre, som I kan læse om i grundbogen. For lige at konkludere på vores biotopundersøgelse, så har vi i forhold til vores problemstilling, som lyder, at hvordan tilstanden er i Roskilde Fjord i forhold til levebetingelser for dyr og planter. Og vores resultat der i vores forsøg har vist os, at der umiddelbart er nogle gode leveforudsætninger for både dyr og planter i Roskilde Fjord. Og nu er det jeres tur, så sæt i gang!